Hej alle sammen. Lige en lille hilsen for vores træner i Kina. Vi har lige afsluttet en hård træningsdag. Vi har servetrænet. Vi har kørt bolde. Udover at træne, så har vi det selvfølgelig også rigtig, rigtig sjovt. Og vi har fået en masse nye venner. Stephanie, er du træt? Ja, var du træt? Var det hård træning? Åh, den der Kina-træneren, er det at tage liv af mig? Efter træningen går vi ned til den super lækre mad. Hvad så? Ikke så meget. Vi kan bare have det spise nu. Det er gode kinesiske mad. Det er så lækkert. Der er en meget vandmelon hele tiden, for ikke lige det andet. Altså. Hvordan er maden? Elendig. Virkelig dårlig mad. Hvad siger den anden jæb, der svendte? Det er godt som barn. Det var så det fra Kina. Hej! Hej.